Det går 5 timer tog. Og måske ikke er under alligevel. Efter en lang togtur er vi ankommet til vandrehjemmet i Filmbyen. Vi pakker ud og redder senge, men vi skulle jo også ud og optage til vores dokumentar. Hvad? Vi drog ud for at finde de andre, men der kom et lille problem. Det skider du gør. De er rimelig væk. Det må jeg da gerne, fordi jeg ser ikke ret mange dokumentarfilm, så det... Hvorfor gør du ikke det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har nok ikke tid til det. Men det er ellers spændende. Men jeg kan ikke være så meget. Hvis du har mere tid, vil du se dokumentarfilm? Det kunne godt være. Okay. Det kunne godt være. Jeg ser ikke ret meget film. Nå, okay. Du må have en fortsat god dag. Jo, det kan være okay. Ser du det samtidig? Det gør jeg tit. Okay. Hvad ser du så om? Jeg har sgu lige alt muligt. Der var en her for nylig med en mand, hvor fanden var han var ved at dø og forberede sin egen begravelse, blandt andet. Okay. Yderst interessant. Kan du lide at se det? Ja, det kan jeg godt, ellers så gad jeg ikke. Og hvis det er røvsyg, så falder jeg bare i søvn, jo. Tak. Ja, dokumentarfilmen, ja. Det er vel informativt. Der er ikke så meget at sige om dokumentar. Men ser du dem samtidig? Ja. Okay. Det er to af mine favoritkanaler, altså. Okay. Og jeg glæder mig til at se jeres. Det jamen, det kommer på YouTube. Ja, jamen, Okay, tak. Jeg håber, hej. Tak, god dag. Hvad synes I om dokumentarfilm? Jeg synes rigtig godt om dokumentarfilm. Det er en rigtig god måde at lave en lang journalistisk fremvisning på. Hvad ser du der samtidig derhjemme? Jeg ser det rigtig tit derhjemme. Okay. Jeg føler rigtig meget med i Copenhagen Docs. Ja, det der. Ja, ja, det ved vi godt, det ved vi, hvad det er. Måske vil jeg sende den der ind til Copenhagen Docs, ikke? Jo, ellers se filmen i går. Det bliver noget. Hej. Okay, tak. Du må tage film. Må vi så filme det? Jeg ved ikke, hvad er så top. Nå, okay. Tak for hjælp. Det er ikke så spændende. Okay. Har jeg for at lave en dokumentar? Filmer. Danmark. Og så tog vi til DR-byen. Der så vi blandt andet X-Factor-studiet og Talentstudiet, det der Studio 5, og Boogie-studiet og den store koncertsal. Og noget, der hedder legestuen. Hej, nu har vi spurgt en masse people, og de har alle sammen sagt, at de gerne vil snakke med os. Det var rigtig hyggeligt. Mit indtryk af det er, at dokumentarfilmen er mere noget for gamle mennesker. Ja, det er altså unge mennesker, de er ikke så vilde med det. Ja, jeg er sådan lidt svært at forstå, hvordan det var, at der blev til dokumentaren sammen. Ja, men jeg synes, at det er fint nok. Det er godt, Mark. We like. Jeg synes, det var også det der også med film. Det er ikke nok. Ja, men altså, jeg vil så sige, jeg har lært okay meget af det. Ja, man har lært at sove til en film. Ej, det har vi. Nej. København er en flot by. Prøv at se. Helt flot by. Ja, København, det var byen. Ej, fed over London. Og England. Og Paris. Og her klokken 12, der skal vi mødes os ved aftenshowet. Skal vi hjem, så skal vi hjem. Aftenshow! Hej. Hvad synes du om min dokumentarfilm? Jamen, jeg synes, det er mega spændende.
Er det der, hvor du står og kigger? Ja. Jeg elsker dokumentarfilm. Jeg elsker dokumentarfilm. Ja. Det er bare dejligt for dig, hva'? Ja. Hvad er det, du snakker, når du bevæger munden? Ja. Du er det hele, det spørger. Fordi, fordi jeg mimer. Men nu gider jeg ikke snakke med dig mere. Det er sådan en nærmest en duk. Nej, ej, du må ikke forlade mig. Jeg forstår ikke en dansk. Dessverre.